kan også mærke nogle gange, at så falder du lidt ind i volden, og så går du ud igen. Men i det øjeblik, du falder ind i volden, allerede der, har du lagt ud for højre skulder. Kan du se det? Ja. Du må godt prøve at tage op og skridt igen. Rigtigt. Nu arbejder vi igen. Så går vi ind i højre side. Med din bagben. Ud af volden. Sådan. Rigtigt. Rigtigt. Godt her. Så giver du hjem igen. Det er så præcis som før, og måske endda endnu mere. Super. Godt. Sådan. Du skal mere ben op på dit højre ben, og hun træder ud af ryggen, så hun lægger vægten op på det højre bagben. Og der vil det selvfølgelig i øjeblikket, hun tager vægt på højre bagben, få fornemmelsen af, nu tager hun faktisk farten i dag. Ja. Rigtigt. Flot. Godt. Hvad så, når jeg får fornemmelsen af, at hun skyder udvendige skulder? Så må du sige til dig selv, der er det udvendige sengen, der byder det udvendige bagben med fra. For det er jo selvfølgelig, i stedet for at lægge vægten ind på indvendige skulder, så lægger hun vægten ud på udvendige skulder. Ja. Godt. Godt. Og der kunne du mærke i øjeblikket, at du gik en hjælp. Der tog hun ikke den højre scene op, og så faldt hun faktisk ikke på en hjælp. Men endelig, altså, jeg er lidt i tvivl om, hvordan jeg skal takle den, synes jeg. Så var det godt skridt en gang på. Det du skal tænke på her, det er, at det handler om, det er, at mærke, hun for at gøre det ganske enkelt, så får hun mere vægt lagt op på højre bagben. Frem for, når hun lægger vægten for mig på højre forben, så er det klart, så får du fornemmelsen af, at hun løber ind i volden. Ja. Du ser, det lægger vægten ind mod volden. Og ikke nok med det, men hun lægger også vægten ned i din højre tøj. Ja. Og det er der, det er vigtigt, at du kan mærke med din højre scene, du kører højre bagben ud af volden, så netop på den måde, når du kører. Sådan! Det gør du rigtig godt, det her. Flot! Der får hun vægten op på højre bagben. Og der undgår du, at vægten er nede på højre skulder. Og hun bliver stærkt for den højre tøj. Ja. Ja. Kører højre bagben nu igen. Sådan! Rigtigt. Du kan godt mærke, at det er ikke helt på plads endnu, for det er stadigvæk en lille smule løbende. Det er lidt bedre. Ja. Godt. Godt. Der kommer det på plads. Kan du mærke det? Der har du 2-3 skridt herhen. Der er det rigtigt på plads. Det er nogle vægter om, at du mærke, at du faktisk tager farten af. Sådan. Og det er vigtigt, det der før anstrenget, at du faktisk skal mærke, at du tager farten af. Sådan. Flot, Mia. Rigtig ud med højre bagben. Der. Godt. Godt. Der kan du springe den anden højre flot. Ja. For igen at hjælpe hende. Tag et par spore på, så du får en finere på hjælperen. Ja, det kan du tro, jeg synes. Sådan. Og ellers så skal du ligesom sidde og lave alt for mange gentagende signaler, anvisninger. Frem til du bare kan give et ganske let signal, og så svare. Sådan. Rigtigt. Og netop også her, at du kan mærke, at du får rigtig svar på en af de højre ting. Sådan. Det gør du af og til. Men det er vigtigt, at det hele tiden er vedvarende. Sådan. Skal vi lidt ud af bolden igen?